I Sunds midt i Jylland ligger hovedsædet for den internationale koncern Unimerco. Her producerer små 400 mennesker værktøj og maskiner til virksomheder i hele verden. Administrerende direktør Kenneth Iversen. Ja, mine tanker de gik jo mest i retten af, hvordan man skabte et virkelig team, et personale, og at man behandlede folk ordentligt. Der er ingen tvivl om, at jeg er nok meget holdspiller. Ikke sådan, at der ikke må være individualister på holdet, men det må der bestemt gerne, når de er dygtige. Men holdet er det væsentlige. Kenneth Iversen blev ansat i Unimerco i 1975. Inden da havde han arbejdet blandt andet i Københavns Lufthavn. Jeg smider jakken også, fordi at, nu har I set, at jeg har en. Altså, så det er... Jeg havde oplevet nogle ting i mit tidligere job, hvor jeg bestemt ikke synes, at man behandlede personalet ordentligt. Kortvarig nedgang i ordreindgangen, og så fyre personale, og så senere genansæt, og så se, hvilken usikkerhed det skabte blandt medarbejderne, og hvordan det egentlig ødelagde loyaliteten over for virksomheden. Det er kantinen, hvor vi spiser alle sammen. Efter kaffen er der rundvisning. Hvad der er væsentligt for os her, det er, at der er runde bord, så man kan snakke med hinanden. Der stilles store krav til medarbejdernes præstationer. Alligevel er der tid til meget andet end at gå på arbejde. 17 medarbejderforeninger lever nemlig i bedste velgående. En af dem er cykelklubben, og de har inviteret Birgitte med på tur. Det er lige sådan en lille udfordring, jeg har taget op. Men man ser jo naturen på en helt anden måde. På Unimerco er det medarbejderne, der selv styrer det med klublivet. Men udgifterne betaler virksomheden. I stedet for at ledelsen skulle forsøge at gætte på, hvad medarbejderne de egentlig gerne ville, når vi skulle gøre noget for dem, så gør det selv. Lav en forening. Vi har nogle standardvedtægter. Der bliver et standardbeløb per medlem, I har. Jo flere medlemmer, I kan rekruttere blandt medarbejderne, jo flere penge får I. Og så har vi fået 17 klubber, som laver alverdens forskellige ting. Så der er filmklubber, der er bordtennisklubber, der er badmintonklubber og bowling, alverdens ting, fiskeklubber. Jamen interesserne, de skifter. Så det er okay, at klubber de dør, og nogle nye de opstår. Ledelsen er fri for at bruge tid på det, og man bestemmer det selv. Jeg tror, der er en meget stor del af virksomhedens medarbejdere, en stor del af deres vennekreds, det bliver også venner for virksomheden. Og det vil sige, at vi kommer til at holde sammen på en anden måde. Og det tror jeg, der styrker vores livssituation i det hele taget. Og det styrker også sammenholdet i virksomheden. Det var godt. Det er jo nogle friske fyre her fra Unimerco, så jeg fik ham til stregen. Det er klart, du er rundt. Ja, jeg tror også, det hjalp mig lidt. Man kan jo høre, at de har nogle gode snakke undervejs. Der er ingen tvivl om, at det er sundt, at alle skal prøve det. Og så har man jo godt af det. Er man ikke lige til det med klubber, så er der mange andre muligheder for at være social med sine kolleger. Jeg skal lige have at vide, hvad er det nu, du skal snakke om? Julefrokost, firmafest og halvårlige restaurantbesøg er bare nogle af de faste begivenheder. Tak for invitationen. Og så er der lige de mange arrangementer, hvor familien er inviteret med. Som denne aften, hvor der er foredrag af en livsstilsekspert. Nu har vi et par gæster her i aften, og det er klart, at de kommer i sådan et 80'er-kostyme, bankmænd med firmatøj og blå skjort. Og der er sådan set ikke ret meget, der er mere umoderne. Så kan I tage ham der af Fløsen, der sidder ved siden af der, ikke også? Slidte cowboybukser og sådan noget, og han har nok ikke råd til at købe nogen, der ikke er hakket op i enden og sådan noget. Det er sjovt at se, hvad det er, hvordan man vælger at stå frem. Efter foredraget skal indtrykkene fordøjes med masser af god mad og vin. Værsgo og tag plads. Når vi nu kræver så meget af vores medarbejdere i deres engagement ude på arbejdspladsen, så er det rimeligt, at vi inddrager familien, også på en god og positiv måde, således at ægtefællerne og partnerne kommer ud og oplever, hvad er det egentlig for noget, som tager så meget af vores mands eller konens tid. Okay. Det lykkedes os at få skabt en virksomhed, hvor det menneskelige, det er højsædet. Selvom der er masser af ansvarsfølelse og engagement på Unimerco, så er Kenneth Iversen stadig chefen. Det skulle jo gerne give en mere rationel arbejdsgang. Og han stiller store krav til sine folk. Jeg vil gerne give gode meddelelser, men jeg meddeler altså også, når der er noget, der ikke er i orden. Og det er jo klart, at når man skal have alting at vide, at det er gode, man skal også have kravene at vide. Der er også en masse krav til medarbejderne her i virksomheden, og det er da helt klart, at de synes garanteret ikke, at jeg er verdens blødeste mand.
Det har jeg ikke opfattelsen af. Og vi er også nødt til, for at kunne skabe en god situation, at arbejde lidt mere, være lidt dygtigere end andre. Hvis ikke man gør sit arbejde ordentligt, hvis man har en dårlig holdning over for arbejde, altså man ikke føler et ansvar for det, og hvis ikke man opfører sig ordentligt over for sine kollegaer. Altså det er helt sikkert, at er der nogen, der forsøger på mobning, er der nogen, der forsøger på at være racistiske over for andre, så kommer man ud. Det er helt sikkert, så kommer man ud. Der har ikke kun været opgang og succes i Unimercos historie. Tiderne har flere gange været svære, for eksempel under byggekrisen i 80'erne. Der så vi jo virkelig, hvad det betød fællesskab, sammenholdet. Vi gik sammen om at lave besparelser på alle områder, og vi var langt ned. Vi var så langt ned, at vi fjernede den italienske salat fra smørbrød dengang, og vi købte sprinklervæske ind i 800 liters dunker og delte dem ud i mindre dunker til bilen osv. Og jeg vil sige, at det så egentlig har gjort på længere sigt, det er det engagement, der er, at folk de oplever, at tiderne de skifter, betingelserne for at drive virksomhed de skifter, og de er vant til, at vi skal lave om. Efter angrebet på World Trade Center i 2001, der dikterede vi, at de næste 2 år, der er der ikke lønstigninger, fordi vi er nødt til at holde det hele i ro, og der er forståelse for det. Men altså, jeg vil sige, at man behøver ikke som leder at optræde uintelligent i sådan nogle sammenhænge, så det vil sige, at som leder går man selvfølgelig foran selv. Jeg står i øvrigt på samme løn som i 2000. Jeg har set nogle virksomheder, nogle danske virksomheder, hvor man holder igen med lønnen, og så bevilger direktøren af sig selv store lønstigninger og aktieoptioner osv. Det vil sige, at det er en træls form for grådighed. Han er en chef med store visioner, og indimellem så ryster man på hovedet og tænker, at det kan man ikke. Men de fleste af de idéer, han har, det holder altså stik. Nu er jeg franskmand, så jeg vil beskrive ham som meget afslappet chef og meget målret. Hvordan går det med dine ben? Det går der fremad. Altså, det betyder allermest for mig, det er jo menneskene, der er her. Det er da utrolig nemt at tage sin cykel eller sin bil og komme herud. Jeg synes, det er lækkert at gå rundt og opleve, at folk de trives. Og at man kan snakke med hinanden som gode kolleger, som kammerater, som venner osv. Og der ikke er noget hierarki eller noget. Jeg tror, han er en rigtig dygtig chef, som er helt nede på jorden og kan snakke med alle mennesker. Og det tror jeg, det er utrolig vigtigt for en organisation som den her, at man har en cheftype som Kenneth.